Velkommen til episode 14 af Mandatorial. Ja, men I dag vil jeg gerne snakke om reboots af serier. Jeg snakkede jo for nylig med Peter og Salman om Pokémon-serien, og det fik mig til at tænke på, hvordan mange firmaer i spilindustrien, især Nintendo, har en tendens til at reboote serier, og det irriterer mig lidt. Hvis vi tager udgangspunkt i Pokémon, hver ny generation føles som et reboot, og er det også på en måde... Ikke? Fordi de tager ligesom... Navnet Pokémon... Og de tager sådan visse ting... Og, og genbruger... Men ellers så starter de forfra hver gang... Som om at nu... Er det en ny begyndelse... Eller det her det er det definitive Pokémon spil... Nærmest som om de remaker sig selv hver gang... Og der er den her konstant fokus på... Nybegyndere... Man bruger som regel et par timer på... Og gå igennem tutorials af, hvordan man fanger Pokémon og sådan noget. Og selvfølgelig, det er fint til nye spillere, som har glæde af at få tingene fortalt på den her måde. Men jeg tror ikke, jeg synes ikke, det skal komme på bekostning af dem, der i forvejen er fans, og som i forvejen kan lide serien. Ideelt set, så burde et nyt Pokémon-spil være tage udgangspunkt i hvad vi kender, og så udvide med mere. Sådan så, at de gamle fans har lyst til at købe det, og så kan nye fans. Selvfølgelig skal spillet også være åben over for nye fans, sådan så nye fans kan kan hoppe med på bølgen. Så der skal selvfølgelig ikke være noget, sådan så at man. der er nogle ting, man kun forstår, øh, hvis man har spillet de gamle spil, eller det, det skal i hvert fald være muligt at spille spillet og nyde spillet i sin egen ret, og så kan der så være nogle referencer, som så er til ekstra glæde for, for gamle fans. Og på den her måde, altså der skulle helst være en balance i at beholde gamle fans, og skabe nye fans. Og det føler jeg ikke, at Pokémon-serien er særlig god til. Nu snakker jeg mest ud fra min egen erfaring. Jeg, så vidt jeg kan forstå, så sælger Pokémon-serien meget godt, så der er ikke udsigt til, at Pokémon-serien kommer til at ændre sig fundamentalt. Men jeg tror, at Pokémon-serien kunne sælge til et meget bredere marked, til nybegyndere og til flere gamle fans, hvis de var bedre til at ikke behandle gamle fans som små børn eller som folk, der lige skulle ind i serien for første gang. Og det, er, det kunne være noget så basalt som, at det var muligt at vælge i starten en sværhedsgrad, og vælge i starten, om man havde brug for at se tutorials og sådan noget. Det ville være sådan det mest basale, men jeg ville også synes, det var fedt, hvis. Altså noget af det fede ved anden generation, det var jo, som vi også snakkede om i diskussionen, at man kunne besøge en gammel region igen. Det var jo super fedt på en eller anden måde, at man kunne gøre det. For nye fans, der var det jo bare, oh, mere content, en ny region. Men for gamle fans havde det en ekstra værdi, fordi at det var ikke bare en hvilken som helst ekstra region, det var den region man spiller i i første generation. Og det var det der var så fedt. Og jeg siger ikke at de skal i hvert nyt Pokémon spil have en af de gamle regioner med. Men det kunne i hvert fald være noget i den stil, noget i den boldgade, hvor man har sådan nogle throwbacks. Og selvfølgelig skal det ikke bare være et throwback for nostalgiens skyld, det skal selvfølgelig også give mening på en eller anden måde. Men det er sådan, hver gang skal vi lære nye Pokémon at kende, og vi skal spille som den her nye karakter, Pokémon træner, som slet ikke minder om de gamle, spoiler, det gør han, øhm, på helt samme måde, i en eller anden begynderby, og man, har, man bor hos sin enlige mor, eller hvad man nu gør, øhm, der er sådan nogle tropes, der bare går igen og igen og igen, som bliver rebootet, og så, hvor jeg bare tænker, jamen, de kunne lige så godt bare genbruge karaktererne, fra de forrige spil, fordi det er jo den helt samme historie de prøver at fortælle. Og selvfølgelig skal de jo ikke bare gøre det. Selvfølgelig skal de bygge videre på det. Hvad nu hvis man kunne spille som en karakter som var en NPC i et tidligere spil? For eksempel hvis man kunne spille som en af gymleadersne eller hvad ved jeg, spille som Misty eller Brock, et eller andet. Altså der er så mange muligheder hvor man hvor det, det vil både være nyt og spændende for nye spillere og samtidig så vil det være nyt og spændende for gamle spillere men på en anden måde fordi det vil være nogle karakterer man havde en eller anden relation til eller hvad kan man sige ikke? så altså der er helt klart en balance man kan ramme der tror jeg hvor man kan tilfredsstille begge parter en anden serie som har det med at reboot sig selv hele tiden det er 3D Mario for eksempel Super Mario 64 var i sig selv lidt et reboot, fordi at det var ikke bare en 3D-konvertering af Super Mario Gameblade fra 2D-spillene. Det var faktisk en, nærmest en helt ny genre, som Super Mario 64 opfandt med den lidt mere sådan thon termen som man kender i dag. med sådan store åbne verdener, hvor man hopper rundt i, og ikke så meget koncentreret platforming. Så Super Mario 64 skilte i forvejen vandene. Og så kom Super Mario Sunshine. Og hvad kan man sige, for folk der kunne lide Super Mario 64, så var Sunshine heller ikke ideelt. Fordi Super Mario 64 foregik i det mindste i Mushroom Kingdom. Og det gav sådan lidt mening i forhold til Mario Loven. Og så kommer Super Mario Sunshine og foregår i den her tropiske setting. Plus der var en ny gimmick med at man skulle sprøjte vand med sin øh, flot maskine og øh, gameplayet var bare en del anderledes nogle nogle ting var en, en extension af Super Mario 64 vil jeg gerne medgive. men øh, ja så så det, det var allerede lidt en en forvirring der men så den, den helt store afvielse kom så med, med Galaxy spillene. fordi her var det altså noget noget helt tredje med det var det var nærmest hverken øh, 3D Mario-fans øh, eller 2D Mario-fans der der fik deres ønsker opfyldt øh, sådan mere lineære baner der prøvede at være lidt ligesom 2D Mario men det var stadigvæk 3D og det var i den her rumverden på de her planeter og med alt det her tyngdekraft gameplay total forvirring og så med 3D Land-3D World, jamen, øh, altså, så blev forvirringen total, og, og der er ikke nogen, der er ikke særlig mange 3D Mario fans, der kan lide 3D Land og 3D World, netop fordi de ikke føles som, som, som det, man har forventet af 3D Mario, op til, til det punkt. Og, øh, og det er jo lidt ironisk, fordi i virkeligheden prøver 3D Land og 3D World at være 3D-udgaverne af 2D-Mario-gameplayet. Lineær platforming. Men det er klart, at det tilfredsstiller ikke rigtig nogen leger, fordi... Hvis man kan lide 2D-Mario, så er 3D-Land og 3D-World ikke særlig gode, fordi at de... Den ekstra dimension gør alligevel, at gameplayet bliver sådan lidt mærkeligt. Man skal stadigvæk øh, lave de her platforming-ting, men man, man også koncentrere sig om den tredje dimension det foregår en meget sådan isometrisk perspektiv og man kan gå udenom fjenderne og sådan noget det har jeg også snakket om i min, mit afsnit om, om 3D World så det er, det var heller ikke et spil der rigtig tilfredsstillede nogen og nu prøver de så at gå tilbage med Super Mario Odyssey lad os se hvordan det bliver men ja, en sidste serie som nærmest har gjort det til sit varemærke Reboote Stort set hver gang der kommer et nyt spil Det er Fire Emblem serien Fire Emblem serien er Nok Definitionen på en reboot serie Altså fordi der er, ikke, der er ikke et stærkt Fire Emblem Ikon I Smash Brothers Er der Marth Marth er, er, er Vel nok det tætteste man kan komme på en, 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 en Super Mario for, for, for Fire Emblem-serien. Ansigtet udad til øh, for serien. Men i virkeligheden så har Mario jo kun været med i to af spillene, hvis ikke man tæller remakes med. Øh, så det er lidt øh, komisk. Altså for nærmest hver nyt Fire emblem spil, så foregår det i en ny setting, men hovedkaraktererne er 9 ud af 10 gange de helt, altså samme kunne lige så godt have været den samme karakter af remake af Marth troben øh, altså Roy i Game of Advance spillene er stort set bare Marth med, med rødt hår øh, altså også af en, en prins eller i hvert fald af Nobel herkomst. Og øh, han har også tilsvarende karakterer. Der, der, er nogle karakterer, der går igen og igen. Der er sådan nogle arketyper, som øh, og mercenaries, altså legesvenner og sådan noget, dem, som, som dukker op igen og igen, og de bliver så også kaldt øh, for navnene fra de karakterer på det, fra det første spil, så de, de bliver sådan nogle arketyper, som bare dukker op igen og igen, og jeg kan bare ikke at tænke, kunne man ikke bare fortsætte en historie med, med, med de samme karakterer, i stedet for at, at reboot øh, den samme øh, igen og igen, og man har ligesom en, en rød ridder, og en grøn ridder, det, det er sådan altid det samme koncept. Øh, de fleste gange i hvert fald. jeg synes... Hvorfor ikke i det mindste gøre sådan så, at det foregik øh, i samme verden, eller det var sådan en generation efter. Det har de gjort en lille smule af, men ikke særlig meget. Altså jeg tænker sådan et spil som Sacred Stones for eksempel, kunne, kunne lige så godt øh, handle om Marths børn, eller et eller andet. Øh, det behøvede ikke at være en helt ny verden, der var fuldstændig disconnected fra resten af Fire Emblem-serien. Øh, og jeg synes nemlig, Fire Emblem-serien er stærkest, når den for eksempel i Fire Emblem 6 til Fire Emblem 7 fortæller en en nogenlunde sammenhængende historie med men nogle af de samme karakterer bare i øh, i forskellige øh, perioder øh, en hvor de er yngre en hvor de er ældre men man kan også godt spille spillene isoleret øh, det er der jeg synes Fire Emblem serien er stærkest jeg synes Fire Emblem serien er svagest når den bliver ved med at reboote øh, og lave de her nye Marth-agtige karakterer Så det er helt klart en serie Som som, som lider under det Ja um, yeah. Så det var egentlig bare lige min rant Om reboots Og uh, Jeg regner snart med at købe Star Fox Zero Og anmelde det Og det er jo også Et reboot Af Star Fox serien og det, um, det kommer til at være interessant at prøve at spille det Fordi at jeg er lidt imod konceptet med reboots, og især for Star Fox -serien, fordi Star Fox blev allerede remaket eller rebootet ved Star Fox 64, eller Lylat Wars i Europa. Det var allerede et reboot af Super Nintendo spillet. Og så vælger de saftsus med at remake eller reboot det til Wii U. Hvor man bare tænker. Hvorfor? Altså, Det, er jo, det, det kunne lige så godt bare være et remake. Men, men det var simpelthen ikke nok. Så de var nødt til at reimagine det. Og reboot det. Så det har nogle af de samme temaer med. Men det er lidt anderledes. Det er den samme historie, men fortalt på en lidt anden måde. Så jeg ved sgu ikke. Det bliver interessant at prøve det. Jeg kunne godt lide øh, mange af Star spillene. Men... Og jeg, jeg synes faktisk det var fedt i, i Star Fox Command. Det var en, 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 en interessant øh, fortsættelse. Hvor at øh, der var en masse forskellige scenarier der udspillede sig. Og øhm, jeg ved ikke. Jeg kunne godt tænke mig at, at Star Fox serien fortsatte i en kontinuerlig fasong. Men ja. det skulle ikke. Det, øh, det kommer meget ikke til at ske. Øh. Så Star Fox 64 var et remake eller reboot af Super Nintendo-spillet. Så remakede de faktisk et det remake eller måske en enhanced port, en poleret port af Nintendo 64-spillet til Nintendo 3DS. Star Fox 64 3D. Og det er en, et udmærket spil, et udmærket remake af Star Fox 64, men på det her tidspunkt så tænker man okay, nu har vi Fået rigeligt Star Fox 64 Og så kraftede med om Star Fox Zero ikke bare er Jamen altså Mere Star Fox 64 En masse æstetik øh, Fra Star Fox 64 Er blevet genbrugt i det her spil Det er nærmest bare en stor øh, Gloryfest af Miyamoto Og jeg er generelt lidt træt af Miyamoto Og han er ligesom blevet den her spillegud, Som ikke kan gøre noget forkert Og han elsker åbenbart det han har lavet førhen Og vi ikke rigtig videreudvikle på det Så han blev bare ved med at genop genbruge det øh, jeg, jeg har også på fornemmelsen At det er ham der holder Super Mario serien Tilbage øh, Og at de ligesom Er ja, grund til at de skal blive ved med at bruge Koopas og Goombas Og sådan noget som fjender øh, Og ikke rigtig må udvikle videre på serien Men øh, ja, Star Fox serien Det bliver fandme interessant Så, er det, så, så skete det interessante i mellemtiden At Star Fox 2 som før var ikke udgivet til Super Nintendo, var det oprindeligt udviklet Det kommer nu til SNES Mini Den her genudgivet øh, Super Nintendo konsol Hvilket er mindblowing Det er for fedt uh, Jeg håber jeg kan komme til at spille det uh, Jeg har prøvet at spille lidt af det på emulator Det bliver så nok svært at få den her øh, SNES Mini men jeg kunne rigtig godt tænke mig at få fingrene i den, bare for, bare for at spille Star Fox 2. Så i, i værste fald, så håber jeg, at de, de genudgiver det på e-shop eller et eller andet. Fordi jeg, jeg er virkelig interesseret i Star Fox 2. Jeg synes, det eksperimenterede med nogle ret interessante ting. Og, og, og det bedste ved Star Fox 2 er, at det var en direkte efterfølger til Star Fox 1. Det var ikke bare endnu et reboot eller remake, det var en en direkte efterfølger, både historiemæssigt, men også gameplaymæssigt, udvider den, introducerer nye koncepter på en, en, en naturlig, organisk måde. Altså det er, det, hvad jeg har prøvet, at, at har det været en, en naturlig fortælling af, at okay, hvad var der, hvad var der fedt ved, ved, ved Star Fox 1, og hvordan kan vi bygge videre og komme med nye interessante ting. Øh, uden at det det bryder fuldstændig med med formen og der virker Star Fox 2 stadigvæk øh, den dag i dag som den bedste fortsættelse til et Star Fox spil. Så øh, det glæder mig rigtig meget til at, at få prøvet. Øh, jeg ja, altså Star Fox -serien er sådan lidt mærkelig, fordi der var Star Fox Adventures, som var et af mine første Star Fox spil til GameCube som jo overhovedet ikke er et Star Fox spil, og det ved de fleste Nintendo fans også, at det var oprindeligt et spil der hed Dinosaur Planet, og så i sidste øjeblik så fik det så et Star Fox på sig. Efter sine var det på Miyamotos anbefaling, sjov nok. Og det kan, det skal også være at, at det er at, hvad kan man sige, et godt salgstræk, marketingstræk Jeg tror egentlig også at altså jeg, jeg vil så sige se det bagspejlet. Så gjorde det spil flere interessante ting for starfox loven end Starfox Zero, men øh, ja, det, det var lidt, øh, det var en Zelda klon, og havde ikke rigtig meget at gøre med Starfox-serien som helhed, men, øh, men men den tilføjede i hvert fald Soria øh, og hele den din dinosaurverden som, som, som var en fin tilføjelse til til Starfox-universet som sådan, og øh, den var stadigvæk repræsenteret i Starfox Assault. Som øh, faktisk den er, er, er det Star Fox spil der har den bedste multiplayer, local multiplayer Ellers er det ikke et vildt godt spil, men øh, jeg har nogle gode minder fra det Og ja, Star Fox Command Et ok spil, øh, der prøvede nogle nye ting af Men øh, heller ikke øh, et, et perfekt spil Så jeg skal nok dele mine tanker om Star Fox Zero, når vi når dertil. Jeg har på fornemmelsen, at det, det kunne være meget sjovt at spille i Co-op. Og nok mere bedre at spille som Co-op, end, end at spille alene. Fordi at kontrolleschemen uh, ser lidt skræmmende ud. Men ja, det var mine tanker om reboots. Jeg håber, I kunne lide det. Og så håber jeg, at I vil abonnere og like. Og så ses vi i næste afsnit. Hej igen.